Nej, hvor er det? Ja! Lægge sammen med den der. Vi har jo ikke nogen forstand på, om det her er noget, vi har planlagt godt eller ej. Det har været en problematisk proces. Så det går hurtigt. Det er godt, det ikke bliver sendt i Saudi-Arabien, det her. Nej. Godmorgen. Velkommen indenfor. Jeg var nede i sengen for 10 minutter siden for at gøre det mest autentisk. Jamen, som vi kan se indenfor, så er det blevet mørkt. Som jeg godt mærker i morgen, det er lidt sværere at stoppe, lidt sværere lige at tage dynen af. Så det er blevet lidt mere sådan en hverdag. Jamen, jeg kan godt mærke, at niveauet undervisningsmæssigt er jo anderledes end det, vi har haft. Det, vi måske har brugt et halvt år på gymnasiet, det er måske bare lige en lektion nu her. Så det går hurtigt, men det er mega spændende. Vi sad og snakkede sammen i studiegruppen om, at man skal nok smide den her mentalitet. Vi kommer mange af os med. Jo mange af os nogle 12-talspiger. Ja, man simpelthen ikke kan klare dumme. Det skal man nok lige lægge fra sig, fordi det er noget helt andet med at være studerende end i forhold til at være en elev. Nå, normalt så vil jeg pakke min taske med alle mulige bøger i, men vi skal jo lidt noget andet i dag. Det var godt moment, I lige fik med der. Godmorgen. Jeg skal ind og have programmering nu. Det er ikke et nemt fag. Du kan godt mærke, at det her det er noget andet, end da du gik på gymnasiet. Det er noget helt andet end gymnasiet. Der er ikke som sådan nogen, der holder øje med en. Og der er heller ikke noget fravær som sådan. Det skal du også selv styre. Så hvis du mener, at du vil få mere ud af at læse en bog derhjemme, så er det jo bare det, man gør. Så der er jo en forventning til, at for at bestå, så skal du kunne cirka halvdelen af pensum. Og det er frustrerende, og man vil gerne kunne det hele. Man føler lidt, det er det, man er der for. Men det er det bare ikke. At kunne læse en pensum. Men nu må vi se. Jeg har jo ikke haft min første eksamen endnu. Jeg ved ikke, om jeg har godt nok styr på det faglige. Jeg ved det ikke. Så er vi kommet til Frederiksberg faktisk. Og her bor en fra studiegruppen, der hedder Signe. Og det er hjemme ved hende, at vi skal lave forsøg nu her. Jo, jeg er nødt til at have olien med. Vi har nemlig købt to forskellige olier. Den ene her, den er fra Spanien. Så har vi den anden her fra Italien, og det er egentlig bare for at sammenligne dem i forhold til harsning. Vi har en lille gruppe, men det går virkelig godt. Jeg er virkelig glad for den i hvert fald. Vi er gode til sådan at støtte hinanden og være sådan, vi er her sammen. Altså, vi skal få det til at fungere. Nu begynder temperaturen at falde lidt. Det er jo det her der med at lave et forsøg selv. Vi har jo ikke nogen forstand på, om det her er noget, vi har planlagt godt eller ej. Det betyder meget, at der kan spørge sådan, jeg forstod slet ikke det her, hun snakket om. Er det kun mig, eller? Så hjælper man lidt den anden. Hvis man ikke lige har det så fedt en dag, eller lige sådan tænker, åh, fik jeg lige læst op. Om så er lige nogen, kan hjælpe en, eller sige, ej, det gjorde jeg sgu heller ikke. Altså, vi skal nok komme igennem det sammen. Så man ligesom kan støtte hinanden i det. Det er mega fedt i hvert fald. Åh, ja, fordi vi... Ej. Ja, og så vil... 5 gange 3. 2, 7. Kan den ikke rotere os, og så lægge sammen med den der? Vi vil bygge en armbryst i vores designfag til at være dem, der vinder konkurrencen. Game of Thrones. Det har været en problematisk proces, det her. Hver eneste gang, vi har løst et eller andet, så har vi fået et nyt problem. Det er skruen ugen inden, det her. Oh, hvor er det vigtigt. Så er vi færdige. Bum, vi er færdige. Jeg har jo den personlige rekord at møde ind til en forelæsning, der startede kl. 8, hvor jeg vågnede kl. 7.50 eller sådan noget. Altså, det er jo en blanding af stolt og skam over det. Vi ses. Løb, Jeppe. Der venter mig det, at skal I lige lave noget matematik. Der er altid et eller andet, men lige mangler at få gjort. Vi har lavet forsøg i dag, ikke også? Og vi har sådan lidt konkluderet undervejs, at vi skulle lave det hele om. Så vi skal mødes igen på torsdag, og måske lave det hele igen. Det var til Barspils Café, og Anna bare havde for at være med deres forsøg til rapporten. Det var ikke fedt, at man kan snakke med en studiekammerat. Så vil det sådan blive sådan lidt, det er kun min gruppe, der for at gøre det her. Og ingen af os rigtig ved, hvad vi laver. Vi prøver lidt pæk haft i snit, hvor det ikke er helt vildt galt, fordi man har valgt det studie, man har valgt. Og ikke kan finde ud af at gå på uni endnu. Det er dejligt. Ja! Ja! Her er ikke nemt med 3 rugenøgler. Så er man rigtig, rigtig meget kommet hjem. Det er nogle ordentlige mobbedrenge, der er. Ja, de er også... hvad skal man sige om dem? Jeg havde jo på et tidspunkt en kammerat på besøg, som godt kan lide at læse illustreret videnskab. Jeg spurgte, om han måtte kigge lidt i den her, og det måtte han gerne, og det synes han bare ikke var særlig fedt overhovedet. Det er heller ikke det nemmeste i verden. Men man kommer igennem det. Man skal jo vælge noget, man er glad for. Fordi man skal ligesom have lysten
til at kunne fortsætte, også når det ikke er fedt. Og det er tit ikke fedt. Det vil jeg gerne erkende. Altså det er rigtig tit ikke fedt. Men når man så endelig kommer over det, når man endelig forstår det, og når man endelig får løst opgaverne, og det hele er bare rigtigt, og det er jo det gode ved det naturvidenskabelige, at ting kan bare være rigtige en gang imellem. Det er fedt. Man får noget, der bare er rigtigt. Og så ved du, at så er alt godt, og så går du i gang med den næste aflevering, og så starter du fra rock bottom, hvor alting er forkert, og du kan ikke finde ud af, hvorfor. Men det er jo bare, det er bare processen. Nå. Hej skat. Skat. Jeg troede, du skulle til job. Det skal jeg også. Jeg skifter bare på tøj engang. Nå, fair nok. Det skal vi lige have filmet. Vi skal lige filme, at du skifter tøj. Ja, det er jeg enig i. Vi skal se dig uden bukser på, skat. Det er godt, det ikke bliver sendt i Saudi-Arabien, det her. Ja, jeg har jo lavet det, mange synes er en rigtig dårlig idé, at flytte sammen med to rigtig gode kammerater. I stedet for folk, man ikke kender. Der er mange drømme. Der er tre forskellige drømme, og der er tre idealer om, hvordan det er, vi skal bo sammen. Og så er man nødt til at gå på kompromis. Men vi hygger os helt enormt meget. Det er rart at have noget stabilitet, og nogle folk, man godt ved, hvordan er, og som ved, hvad man selv har været igennem, kender en rigtig godt. Det hjælper, når man lige pludselig kommer ud i en verden, der er ukendt. Og så er det lige pludselig rart, at der er nogen at snakke med om tingene. Jeg er en lille smule presset. Og også lige smule træls. Jeg er nervøs omkring eksamen. Jeg har heller aldrig dumpet noget i mit liv. Endnu. Jeg har så fået alle problemerne lige nu.